Nei, Pearl Jam, det kommer til Island. Er det? Ja, Og hvad er det? det er Island. Og fucking hvad? Kroner det. Og hvad koster det? Det koster 10.000 kroner. Jamen, det er dyrt. Ja, Og vi har ingen penge. ja, det er rigtigt. Min far, han skal give os penge. Kom nu. Far. Hvad? Kan jeg have penge Hvorfor? for Pearl Jam? Hvad er pølser? Det er musikband. Nej. Hvorfor ikke? Det er mine penge. Jamen, det er Pearl Jam. Ja, For helvede! Ud! Hej, søstre. Hej, bror. hej bedstemor. Hej, min lille dreng. Hvad ville du nu? Ja, vi vil få penge. Hvor meget penge vil du? 10.000 kroner. For hvad? Vi skal til Pearl Jam-koncert. Hold nu op. Her skal du have din penge, min lille dreng. Tak, bedstemor. Tak, søstre. Hej. Tak. Vi skal gå til Pearl Jam-koncert. Vi skal gå til Pearl Jam-koncert. Den konserten skal være helt fantastisk. Ja, selvfølgelig. Men jeg ønsker at have det sang gjennom live. Ja, det ønsker jeg også. Hvad? Jeg skal gå til Pearl Jam-konserten! When there's nowhere else to run. Det er for min bedstemor. Jens! Jens, er du okay? Lisa er ved at slutte. Nej, det er okay. Jens, La oss gå til konserten.